Godmorgen. Jeg er Masja fra Evert Spirit. Glædelig 3. december. Hold nu op, hvor har jeg bare sovet helt vildt. Jeg drømmer helt vildt meget i de her nætter. Jeg er selvfølgelig også begyndt med de bekræftelser, som jeg har her i december, som jeg også deler ud af til andre, men jeg skal love for, at det sætter gang i drømme og i min underbevidsthed fra min bevidste side af. Det er så vildt, så filurligt, som det arbejder. Det er bare total glædelse. Så jeg har sovet rigtig tungt og rigtig dybt, så det var lidt svært at vågne her til morgen faktisk. Det var det, men ja, nu kan jeg ikke engang huske, hvad jeg har sagt, men glædelig 3. december. Nu er det tid til at åbne min dejlige julekalender, som der gør mig glad, som jeg deler med dig. Så jeg vil lige finde låge nummer 3. Ja, nu når vi ikke har snillandskab udenfor i øjeblikket, så er det jo rigtig dejligt at have den her kig på. Det er bare hyggeligt, så lige, høj, er den ikke lige her? Jo, den var lige her, nummer 3. Gemmer der så. Høj, det var en kæmpe en. Wow. Ej, hvor er den fin. Det er en af de rå. Dem er jeg også ret vild med. De rå krystaller her. Hold nu op, hvor er den fantastisk. Ej, jeg får lige sådan lyst til. Jeg er nødt til at lige vende kameraet. Fordi den kalder lige på, at den lige skal lægges ind her med mit hjerte. Dagens budskab fra mit hjerte bevæger jeg mig blidt og kærligt. Hver skridt jeg i dag tager jeg med bevidste. Ja, jeg tager bevidste kærlige skridt i dag. Og de skridt jeg tager, de sætter også aftryk af min kærlighed. De sætter aftryk af glæde. Så man kan sige, at december det handler også om glæde og kærlighed til alt og alle. Så det er faktisk også lidt det, den siger. Fra hjertet ønsker jeg jer alle sammen en dejlig, kærlig, magisk dag. Hej hej.